Hvem er det, vi har besøg? Jamen, det er nogle af vores giraffer, som jo har spottet, at vi har forladt vejen og kørt ud i græsset. Og det er jo altid spændende at se, hvad vi så er ude på. Er det så udtryk for nysgerrighed, eller? Både og, tror jeg. Altså, lige præcis inden der kommer der, det er en af vores mest aggressive, er måske forkert at sige, men hun er en af dem, der typisk markerer, hvornår hun synes, vi er tæt nok på kalverne og så videre. Så hos hende er der nok også et element af vagt. Men jeg tror nok, de som sådan føler sig truet. Det er nok nysgerrigheden, der har taget over.